Det næste, det er tunsalaten. Og det, der var rigtig godt ved tun, det er jo det her med at kunne have nogle dåser med tun stående i skabet, sådan så man altid har noget, der er nemt og let at gå til. Det der med at have nogle ting, hvor man ved, hvis nu, at man er træt efter en dialyse, eller hvis det er en af de der dage, hvor at det bare er svært at overskue noget som helst, så det på en nem måde med nogle få ingredienser, og kunne lave en tunsalat, og så spise det enten til frokost, og det kan også sagtens bruges til aftensmad. Men det der med egentlig at have nogle nemme ting. Og den her tunsalat kan jo, nu har vi i dag, så er det med rugbrød, men det kan jo lige så godt være inde i en tortilla, eller det kan være på et stykke franskbrød, eller man kan bruge det som en forret. Så der er jo mange muligheder. I bogen, der står den som en frokost, og det er jo dejligt at have noget, der er hurtigt og nemt. Og lige så snart det er noget, man selv har lavet, så ved vi jo også, hvad vi putter i det. Og vi har jo valgt, at der ikke er salt i nogen af opskrifterne. Og hvis man køber en tunsalat, så vil der jo være væsentligt mere salt i, end når det er i en, end når det er noget, man selv har lavet, og man selv kan vælge lige præcis, hvad det er, man putter i.